Velkommen til endnu en video her på kanalen, og velkommen til endnu en video fra marken af. Jeg er i dag til græssnitterdagen nede ved Rebild Veterantraktor, som afholder den her dag tæt ved Havreslev. Og som I kan se, så er der godt gang i den her. Jeg løber rundt med kamera for at filme lidt af de forskellige maskiner. Vi har her en Ford TV 20'er, som kører i gang med at snitte med græs. Og så har vi en Ursus 1614'er også, som er i gang. Og så er der ellers bare tonsvis af andre maskiner her også. Så jeg prøver at se, om jeg kan få filmet lidt af alle de fine maskiner her i marken, inden at det lige pludselig er over. Men det er et stort område. Vi har også den selvkørende Vordingborg snitter herover. Og så kører der også nogen på den anden side af lægebæltet, og faktisk helt deroppe kører der også et par stykker. Så der er forholdsvis meget at se på i dag, så det er mega fedt. Og vejret er sådan set nogenlunde mere, det er i hvert fald tørvejr nu, men det har været lidt vådt i løbet af natten, og også i løbet af morgenen her. Men jeg tænker, at I lige får lidt hurtigt klip af Ursusen her på vej opad. Jeg tror ikke godt, I kan høre den. Så lad os lige prøve at få et klip af den. Og så bagefter så kommer lidt af Forden, og så de andre maskiner. To af de maskiner, der er her i dag. Jeg tænker, at jeg har allerede filmet lidt af de andre også, og jeg prøver at gå over på den anden side af Læbel og filme lidt af dem, der kører herover. Men jeg tænker simpelthen, at de får lidt klip af de andre snitter, og de andre, der er også nogle skårlæggere herude, som er i gang med at lægge græsset ned. Så jeg tænker lige, at de får lidt klip af de andre grej, der også er her i dag.
Så fik I set lidt video af de forskellige maskiner her i aktion, og som jeg sagde tidligere, så er der en masse at se på, både større traktorer og også nogle af de lidt mindre traktorer, så det er super fint. Jeg er lige ved at filme det sidste af de 3 Mads Bergson traktorer her, og så tror jeg smutter op til, hvor de læser af i snakken deroppe, og så får jeg også et video op fra det, når de er i gang med at læse af med aflæservognen der, og så også de 2 gummigeder, der kører deroppe i stakken. Så fik vi set lidt video op fra stakken af deroppe, og jeg er sådan set gået ud i marken igen. Lige filme en Fiat hernede, som er i gang med en grønthøster, og så også Forden derovre. Men jeg tror så småt, det er det for dagens video her. Jeg tænker, I lige får lidt klip her til sidst, når jeg er færdig med at snakke. Men ellers så er det altså det for i dag. Og jeg håber selvfølgelig, at I kunne lide den her video. Der har været utrolig meget at filme på. Jeg har egentlig løbet rundt hele tiden for at få så meget som muligt. Så hvis I kan lide de her videoer, så må I meget gerne smide en tommel op på dem, når I ser dem. Og så også selvfølgelig husk at følge med på kanalen ved at trykke abonnere eller subscribe, som det hedder. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi slutter af her. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i den næste video. Det var ikke... jeg vil tro om 3-4 uger, så starter høsten så småt. Og så kommer der selvfølgelig også noget video derfra. Så husk at blive hængende her på kanalen og følge med. Så skal der nok komme noget mere. Men i hvert fald tak fordi I har set med i den her video. Vi ses i den næste. Hej.